Hej og velkommen til. Jeg sidder stadig og hygger med de helt nye Pin Gin, en gin-serie, der lige er kommet til Danmark. Jeg har lige smagt på deres London Dry Gin, så er der tre andre gin, der tager udgangspunkt i den. Valencian Orange, Premium Pink Gin og Oak Aged Gin. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg skal vælge af de to her. Nu har jeg jo smagt den her. Kan vi lige sætte herud. Jeg skal jo bare sådan, der står... vi tager Premium Pink. Hvorfor ikke? Og ja, destilleriet beskriver den selv som... du skal ikke undervurdere den lyserøde farve. Der skulle være masser af knald på smagen. Pink gin, det kan være alt muligt. Det kan være lige fra sukkersød, saftevand nærmest, til sådan bittersød, aromatisk, tør gin. Så vi må se, hvad den her er. De har både den her 0,7 liter, og så har de den her fine, fine lille 5 cl miniature. Super lækker gin. Og se på, nu skal vi så smage på den. De har deres London Dry Gin, deres prisvindende London Dry Gin. Og i den infuseres friske engelske jordbær. Det giver den her lyserøde farve. Og så er jeg spændt på, hvad det giver af smagen af den smukkeste, sarteste lyserøde farve. Og det skulle være sådan lidt sommeragtig ting. Så det tænker jeg, vil prøve på. Den bliver lavet af Bottomley Distillers. Hvor det er Alan Bottomley med hjælp fra sin kæreste, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Der laver de her gin. To små kobberkedler, Rose og Stanfield, står det laver dem på i Lincolnshire i det østlige England. Og de er sådan lidt nære med detaljerne omkring, hvad hedder det? Produktionsdetaljer omkring ginene. Men altså, sådan er det jo. Til gengæld så synes jeg bare det hele ser lækkert ud. Det har så også meget at sige, synes jeg. Nå. Ej, dejligt, dejligt. Det dufter faktisk lidt af saftvand, en lille smule ribena over det. Dejlig, lækre, ret dyb jordbærsødme. Det er sådan det primære. Så fornemmer man lidt sort peber, man fornemmer alkohol, man fornemmer enebær. Mm. Utrolig flot balance. I forhold til hvor dominerende jordbærne var i næsen, så på tungen, så har vi altså bibevaret ginens karakter. Blød, dejlig, den her sådan sommerfriske jordbærsødme. Har en ret god dybde sådan set. Og så den er dominant til at starte med, langsomt bygger ginens noter, så særligt enebær og sort peber er relativt dominerende. Får også lige et strejf af agurk. Og giver sådan en tør eftersmag, hvor jordbærne, de bytter ligesom plads, altså hvor dominerende de er. Så jordbærne er stadigvæk til stede, men ellers så er det altså enebær og sort peber, der prikker. Den her kombination af jordbær og sort peber, det er bare fantastisk. Man kan lave massevis af sommerlækre drinks af deres Premium Pink, altså deres jordbær gin. Giv den en Indian tonic, giv den en Mediterranean tonic, du kan putte friske jordbær i, du kan bruge det som bowle, du kan lave næsten hvad som helst. Med den, og det vil være lidt sommerfrisk og lidt dejligt, og jordbær og dansk sommer, det er fantastisk. Selvom det så engelske jordbær, man skal ikke pytte med det. Jeg tror, det var sådan helt kort, hvad jeg havde at sige om Bottomley Distillers, deres Premium Pink Gin. Lækker gin, og jeg vil give dem ret, du skal ikke lade dig snyde af farven, der er altså god styrke og en dejlig karakterfuld gin. Pink Gin, den får du hos Pure Gin til 349. Og finder du den billigere, så matcher vi altid prisen. Miniaturen kan du få til 49 kroner. Det er en oplagt gaveidé. Det var Premium Pink Gin fra Bottomley Distillers.